Vil du tage aktiv part i den grønne omstilling? På Solum søger vi en produktchef, der i tæt samarbejde med ledelsen skal styre og drive produktudviklingen af vores jord- og vækstmedieprodukter. Solum er en af Danmarks største leverandører af græsplejeprodukter, vækstmedier og kompost. Vores medarbejdere leverer hver dag rådgivning og udvikler løsninger til landskabsarkitekter, rådgivere og entreprenører. Som grøn virksomhed har vi høje vækstambitioner og ambitioner om konstant at udvikle og optimere vores produkter. Som ny produktchef så har du en vigtig rolle i at nå målene. Du skal udvikle og forbedre vores nuværende produktsortiment, men også udvikle innovative produkter til nye forretningsområder. Og med vores egen produktion på anlægget i Roskilde og Hostrup, så får du indflydelse og kan påvirke hele udviklingsprocessen, lige fra idé over udvikling til lancering. Det er en fordel, hvis du har en naturvidenskabelig baggrund som hortonom, agronom, jordteknolog eller lignende. Samtidig skal du være analytisk og strategisk tænkende og en erfaren projektleder, der kan drive projekterne sikkert i mål. Innovation og forskning kræver ressourcer og investeringer. Derfor investerer vi i vores medarbejdere både mentalt og fagligt, og du kan forvente nyt hver eneste dag. Vi søger en dygtig produktchef, der ved, hvad der skal til for at fastholde og udbygge vores førerposition i den grønne omstilling. Hvis du synes, at Solum lyder som en arbejdsplads for dig, så glæder jeg mig rigtig meget til at modtage din ansøgning.